Au, au. Det ser fint ud. Det første, jeg tænker, da jeg ser Morten, det er game over. Lad mig pakke min kuffert og lad mig til hjem. Jeg gider ikke mere. Fuck, man. Han er bare pisse lækker, altså. Jeg kan slet ikke være i mig selv. Hold nu kæft, altså. Endelig. Jamen, han ligner mig i Photoshop. Hej. Hvor kæft, det ser godt ud. Jeg hedder Morten. Klas. Du får på krammer der. Karoline derovre med de store bryster, mand. Det første indtryk, jeg får hende. Hej, Karoline. Hej. Sofie. Rigtig sød og rigtig smuk. Jeg ved slet ikke, jeg bliver helt nervøs, når jeg skal hilse på ham. Hej. Stor guns. Tjek. Solid brystkasse. Tjek. 8-pack. Tjek. Udstråling. Tjek. Der er så meget fisse i Morten. Hej, Emma. Hej, Emma. Det ser godt ud. Tak, i lige måde. Helt sikkert en pige, der er i den sort bikini. Jeg tror, hun hed Emma eller sådan noget der. Man, fuck, hun var dejlig, mand. Det er sygt nederen. Alle pigerne er helt oppe at køre om. Altså, der kommer til at blive rigtig meget rift og kamp og kløerne fremme.